This is William. He missed his staff. What an idiot. And what do Ashwin gonna do? The idiot right over there. Woohoo! I got it! Hello! Ashbjørn comes again. Ashbjørn, det er 5. gang, du falder. Din lille noob, mand. Det er mine ski. Det er skiene, der er dårlige. Ja. Og jer, der sidder derhjemme lige nu og griner af mig. Det er skiene, der er dårlige. Ja. Jeg forstår det fuldt ud. Skal du have en hånd? Er du sikker? Okay, 2 sekunder. Kom så, Ashley. We got Ashbjørn again. Så skal der flåde først. Så skal vi lige få lidt slalomski. Der er så store sløjfer. Hvad kan han mund byde os på i dag? Er det skienes skyld? Okay. Det er godt, Ashbjørn. Okay, mand. Hello. That is William. Hello. And now the noob. Get ready, everybody. The noob's come again. It's Ashbjørn. Him right there. Ham lige der. Ej, kæft, mand. Hvad fanden er det? 5. gang? 20. Skal vi ikke sige 100? Det kunne godt være. Skal vi ikke sige 100 til ham, mand? Jeg tror sgu ikke til den der opskrift. Det var kun mindre fejl. Var det skienes skyld, Ashbjørn? Nej, det var stavene. Okay, nu er det stavenes skyld, altså. De sad bedst. Okay, det er fint. Det var stavenes skyld. De sad bedst i sneen. Ja, jeg forstår det fuldt ud. Jamen, kan du se, at det er fordi, den er klar, ikke? Så troede jeg, at den var røget af, fordi jeg ikke kunne se den i sneen. Så bliver jeg nødt til at løfte op og sige, var den der? Og så har jeg gjort det selvfølgelig. Okay, det lyder godt. Ja, lort altså. Helt her. Nå, lad os køre videre. Videre. Lad os køre videre. Det er meget lige stykke. Vi tror faktisk, jeg kan ud af banen. Det er meget lige et stykke. Det er ude omkring. Kom så, Ashbjørn. No, I can do it. Dude, what the fuck? Dude, what the fuck? Kom hun op igen, Ashbjørn? Det var lidt for vildt. Var det der skiene? Eller var det sneen den her gang? Okay, det kunne også være, det var dine støvler måske. Hvad står den? 1,51? Ja, det var så meget godt.
sidste stykke ud stave, okay? Ja, jeg tager den. Ej, det er første. Tager du, Millie? Tager du, Millie? Okay, tak. Jeg laver det, Asbjørn. Du skal ikke den vej. Asbjørn, væk dernede. Skiene er skæve. Okay. Ja. Og vi er lige så meget sne, du holder på, og en stor mave, du har fået. Stor mave. Ej, det er kropsvarme. Det er dampen, som der oppuster jeg. Jeg er ikke tyk. Nå, kommer bilen der. Ja, det var så det for i dag. Hvad har du nogle kommentarer til det? Det gjorde fandme nas. Og nu ringer en mobiltelefon. Har du nogle kommentarer? Jeg vil så sige, at kræftet er nogle dårlige ski, dårlige stave. Ja, det er nogle dårlige ski, du har, altså. Jeg kan få lort at sker. Det er nogle dårlige ski, du har, altså. Okay. Det er altså ikke derfor, du faldt en million gange. Det var på grund af skiene jo. Okay. Og staven. Han er bare det dårligste mand, der findes.